Ja, jeg kom til at læse en bog, og den hedder Gobler Ældes Baglæns. Og der bliver du forklaret noget omkring noget, der sker i dine celler, når du træner, og når du gør det, du ligesom nedbryder dine celler, og de så bygger sig op stærkere. Den funktion, eller det, der sker der, det hedder hormesis. Og så tænkte jeg, det kræftede mig en god albumtitel, fordi jeg synes faktisk, at det er noget af det, vi har gjort over årene. Vi føler selv, at vi rent fagligt er stærkere, end vi nogensinde har været. Det her album handler overhovedet ikke om, at nu skal vi fandme ud og have et smash. Det har været os, der udlever al mulig musik, vi egentlig altid har haft inde i kroppen, men som vi ikke havde evnerne til at fuldføre fuldstændigt. Selv også ting, der er kommet ud, hvor vi bagefter har tænkt, gud, hvor havde det været fedt, hvis det var godt. Det er ikke fordi, at vi har lavet lort, men vi var bare ikke bedre sådan på det lidt kedelige håndværksmæssigt. Og nu er vi bare blevet rigtig seje, synes vi selv. Og det, der ligesom er sket, det er, at vi lavede sidst et album for 12 år siden. Og så kunne vi godt mærke, at tiderne skiftede. Det gik op for os, at langt de fleste mennesker hører ikke et album fra A til Z. Men vi var bare sådan, så er det spild af tid at lave alt det der musik, som folk ikke hører alligevel. Så vi udgiver bare track by track. Men så langsomt, så kom der bare sådan mere og mere musik, som bare vi godt kunne mærke, men det kan du ikke udgive som en single, det giver ikke mening på en eller anden måde. Og vi var sådan, men det er virkelig god musik. Og det er en plade, der er bevidst og lavet til at blive lyttet til. Det hele er en rejse, og hvert enkelt track er en rejse i sig selv. Og pladen som helhed er også en rejse, det vil sige, du kan selvfølgelig godt sætte dig ned og høre et enkelt nummer, men du kan også godt høre pladen ud i et, uden at det er 10 popnummer, der kæmper om at være større end det foregående. Tit var albumtracks jo dem, som ikke bare sådan der giver mening fra første lyt. Det er sådan nogle, der vokser på dig. Og jeg tror på, at det, der er på HORMESIS, det er, at der er rigtig mange tracks, som hvis man giver dem lidt tid, så kommer de til at vokse rigtig meget på. Det er også noget at gøre med at måske at sige, jamen det er ok, at det lyder sådan her. At det kan jeg godt lide, men at man byder ind med den måde, man tænker på. Det er det, der gør en artist. Og her har vi valgt at starte et tog, som hedder HORMESIS, og så må man hoppe af og på det, som man har lyst til.